ligesom vi plejer at gøre, så har jeg nogle praktiske ting. Der bliver arrangeret en tur den 7. oktober, eller er arrangeret en tur den 7. oktober til Varde og omegn, så vidt jeg ved. Men der er endnu ganske få pladser. Der er vist på nuværende tidspunkt cirka 40. Jeg hedder Bent Andersen og er formand for Horsens Kunstforening. Og det har jeg været de sidste 3-4 år, efter at vi havde en, der flyttede til København. Så blev jeg formand. Og vores forening er en levende forening, hvor vi arrangerer nogle ture og nogle andre ting. Turene er først til Mølle, og vi har nogle gange ventelister. Så når man har set opslaget, skal man skynde sig og tilmelde sig. Lidt om foreningen. Den er startet under krigen i 1943. Den første formand blev valgt. Det vi kan se, det er, at der var konstitueret bestyrelsesmøde den 15. december 1943. Og det blev Viggo Norn formand. Viggo Norn er nok bedre kendt som arkitekt på en hel masse bygninger i byen. Blandt andet på Horsens Museum, det gamle Horsens Elværk, som nu hedder Industrimuseet, og et andet eksempel kunne være boligselskabet, det der i folkemunde i Horsens hedder Lille Amalienborg. Han var formand fra 43 og så til slut 50'erne. Den første udstilling, vi har haft i foreningen, var allerede i foråret 44. Der var der en Charlottenborg-udstilling her i Horsens, som så foregik op på Horsens Museum, som Viggo Norm havde bygget, eller tegnet i hvert fald, og han var også formand for Horsens Museum fra 1918 til 62 cirka, i hvert fald lige omkring hans dødsfald. Så for at fortsætte rækken med, hvad der sker i foreningen, så er der blandt andet foredrag. Og det første foredrag, det blev holdt i 1961, og det var Broby Johansen, der fortalte om kirkekunst. Disse ting har vi jo så fortsat med i foreningen. Kunstudstillinger og foredrag. Hvordan får I fat i de kunstnere, der skal udstille her på Sundhedshusets vægge? Der har vi nedsat et udvalg på 3 personer, som vælger det, der skal udstille sig. Fordi vi synes ikke, at der skal sidde 7 mænd i bestyrelsen og hele tiden blive enige om, hvem der er gode og hvem der ikke er så gode. Så vi har lavet et lille udvalg. Og det er dem, der suverænt bestemmer, hvad der skal foregå her. I en længere periode har I haft Sundhedshuset som udstillingssted. Har I udstillet andre steder i Horsens? I starten var det fortrinsvis Horsens Museum og ude på Statsskolen, som det vist nok hedder, stadigvæk, og på biblioteket. Biblioteket har vi også brugt en del gange, i hvert fald før i tiden. Så kom vi på Stokværket, og der var vi op i godt og vel 20 år, 23 år, så vidt jeg lige husker. Og det var et fantastisk sted, men det fik vi ikke lige til at starte med. Der var det Horsens Kommune, der mere eller mindre betalte vores husleje. Vil det sige, at Horsens Kommune ikke længere yder nogen tilskud til kunstforeningen? Horsens Kommune yder ikke nogen som helst form for tilskud til Horsens Kunstforening mere. Efter den tid, efter Stokværket, har vi ikke fået tilskud fra kommunen.
I har en del medlemmer. Hvor mange medlemmer har I sådan cirka? I øjeblikket er vi i sted mellem 190 og 200 medlemmer, og det har været meget konstant de sidste åringer. Vi har ikke mærket noget til, at der har været covid-19 eller noget andet. Hvordan ser det ud med at få helt unge mennesker til at blive medlem af Horsens Kunstforening? Det er jo nok det problem, som de fleste foreninger har. Når de ældre mennesker forlader det, så er der ikke rigtig nogen yngre mennesker. De har ikke rigtig tid på nuværende tidspunkt, føler de i hvert fald selv. Og det gælder jo både en kunstforening som os, og alt andet frivilligt arbejde, der foregår i Horsens. Det er en skam, at der ikke er nogen, der vil deltage, men vi er alle sammen lidt oppe i årene, må vi nok sige. Hvordan bliver man egentlig medlem af kunstforeningen? Det kan man lynhurtigt klare. Man kan gå ind på hjemmesiden. Der ligger en fane, hvor der står, bliv medlem. Og den trykker man på, udfylder med navn og adresse. Og telefonnummeret og en mailadresse helst, fordi så går det hele af sig selv. Og selvom I er mange medlemmer, så ser I gerne, at der kommer endnu flere. Selvfølgelig vil en forening gerne have mange flere medlemmer. Det er helt klart. Men på den anden side, hvis vi bare kan bibeholde medlemstallet, så synes vi, det er helt fint. Vi ved godt, at vi har afgang på grund af, at folk bliver ældre.